Hej og velkommen til julekalenderen. I dag der er det den 1. december, og det er dermed første afsnit i vores nye julekalender. Og hvordan kommer den her julekalender til at fungere? Vi har nogle spørgsmål, nogle emner her, som vi vil finde nogle brætspil til. Og for at gøre det lidt mere spændende for hver afsnit, så kommer de ned i... ned i sækken. Kom ned i den her lille julesok her. Ja. Og så trækker vi op, eller trækker vi en gang om dagen, så trækker vi op, og så fortæller vi lidt omkring det emne. Ja. Så... Helt frem til den 24. Vi hver så vælger et spil, som vi mener passer ind. Og lige i dag, der trækker vi ikke nogen sædler op, fordi vi vil starte med at finde et spil, som vi tænker, vil være godt at ønske sig fra julemanden. Ja. Så... Vi går på jagt, og så er vi lige straks tilbage. Så er vi tilbage igen, og vi har fundet et spil hver, og det vil vi gerne vise. Og hvad har du fundet? Jeg har fundet Hit the Hat. Og det er jo fordi, jeg tænkte, når man ønsker sig noget julemanden, er det en god idé. Det er noget for alle aldre. Noget, som børn kan spille selv. Noget, som voksne også kan synes er sjovt. Og noget, der måske også kan være lidt sjovt, når man har fået lidt for mange snaps. Ja. Så Hit the Hat. Det er simpelthen bare, man skal være hurtig på aftrækkeren. Det er rigtig sjovt, og jeg kan se, at vores spil har vi købt i genbrug til 25. Så det er til at finde brugt, men man kan også stadigvæk købe det nyt. Jeg har valgt et spil, som man kan købe i butikker, men man kan sikkert også finde på genbrug. Det er lidt svært at finde det, fordi det er politisk nyt, men butikkerne har det helt sikkert. Og det er et spil, der hedder Azul. Og Azul, det handler om, at man skal lægge nogle fliser, og jeg kan lige vise det her. Så gælder det simpelthen om at lægge de her fliser på sin egen spilleplade, og på den måde så får man point på kryds og tværs og det ene. Og det er et spil op til 4 personer. Og det her spil, hvis man bliver rigtig bit af det, så fås det i adskillige udvidelser, hvor man spiller på andre sjove måder. Så helt klart, og det er et rigtig godt spil, det er, hvis man tager på brætspilscafé, så kan man helt klart finde det. Så det synes jeg er et rigtig godt spil, som man skal ønske sig julemanden her. Så ja. Følg med i morgen og se, hvad vi trækker op af sokken. Hej! Hej!